Turen fra Sri Lanka mod Suez betragtes som højrisikoområde. Derfor var der bevæbnede vagter med på den del af turen. De ville ikke genkendes, men Niklas fik lov til at tage et billede af udstyret. Det gav tryghed at have dem med. Efter en lang arbejdsdag her til søs, så er der ikke noget bedre end at komme op til et godt måltid mad. Det har vi virkelig heldige, fordi Zach han laver noget fantastisk mad. Hey Zach, how's it going? Hi Niklas, I'm well, thank you. What are we having today? We're going to be having roast chicken. Good stuff. And some roast vegetables with caramelized onion. And beautiful sautéed leek. Good stuff. All the best every day. Thank you. På broen på Molslinjens hurtigfærge Express 4 har overstyrmand Tina Lundqvist Jensen det store overblik. Hej. Hendes beklædning er lidt mere afslappet, end når der kommer passagerer ombord. Og det her det er min arbejdsplads, når vi har brovagter. Jeg har 4-8 vagten her ombord, og det betyder, at jeg har vagt fra klokken 4-8 om morgenen, og igen fra klokken 16-20 om aftenen. Så jeg har fornøjelsen af at se både solopgang og solopgang. Express 4 sejler lige nu under sydlige himmelstrøg, og det er varmt ombord. Niklas og de andre besætningsmedlemmer skaffer sig en kølig dukkert på vogndækket. Ja, vi så væk og klar til et lille spa-bad. En gammel palletank, der lige har fået gjort låget af. Kaptajn Nis Svendstrup Petersen kan godt lide at løbe, når han er på land. Og det kan han fortsætte med ombord.